Det blir en fjerde part, så blir det en... Oppgave 7. Det er ganske mange indover. Afgjør om funktionen givet på følgende måde. F af x, y. Den er givet som en bryg. X gange sinus y delt på x kvadrat plus y kvadrat, når x, y er ylig 0,0, og den er givet som 0, når x, y er lig 0,0. Og spørgsmålet er, afgør om funktionen der er kontinuerlig i 0,0. Så hvad så? Enten så kan man være optimistisk og prøve at begynde på at vise, at funktionen er kontinuerlig, eller man kan være pessimistisk og pessimistisk på norsk. Under omstændigheder, man kan tro, at det ikke er kontinuerlig og prøve at vise det. Under alle omstændigheder, så er det ofte nyttigt at begynde at se på, hvad som sker på kurver gennem origo i det her tilfælde. Så lad os prøve at gøre det på linjen, der er x er lig 0. Hvordan ser funktionsudtrykket der ud? Hvad sker, når y den går mod 0? Og vi ser på det udtrykket, ja, det bliver jo, når x-koordinaten er lig 0, så får vi bare lig 0-funktionen. Så det bliver en stil grænse her af 0, som er lig 0. Og vi kunne prøve, hvad sker på den andre akse på linjen y lig 0. Hvad får vi der? Ja, der får vi tilsvarende, når y-koordinaten er lig 0, så bliver funktionen lig 0, fordi sinus 0 er lig 0. Og vi ved i hvert fald, at der som funktionen skulle være kontinuerlig 0, så er 0 en rigtig værdi. Spørgsmålet er nu, er det rigtigt, at grænsen generelt, når x, y går mod 0, faktisk bliver 0. Og der er det ofte fornuftigt at prøve at se på nogle andre kurver først, hvis man ikke allerede er sikker på svaret ja eller nej. Så det enkleste her er nok at se på linjen x lig y. Hvad får vi der? På linjen x lig y, der kan vi opberegne grænsen, når x går mod 0. Det bliver nu grænsen af, der får vi x gange sinus x delt på x kvadrat plus x kvadrat. Her kan vi forkorte væk en x, så det står grænsen, når x går mod 0 af sinus til x delt på 2x. Og hvad bliver den grænsen? Hvad er grænsen, når x går mod 0 af sinus til x delt på x? Den er 1, så her får vi faktisk grænsen en halv. Så
det her at vide, at grænsen sinus x delt på x bliver lig 1. Det er et velkendt faktum, så det kan der bare sige, at det er slik. Man kan vise det for eksempel ved at bruge L'Hopital, det er ved at tæller og nævner. Eller man kan sige, at det er fordi, at sinus det er værbar i 0, og at den giver værte er cosinus. Så under alle omstændigheder, så får vi, at denne grænsen giver en halv. Og vi ved, at der som f er kontinuerlig i origo, er grænsen den samme langs en vej kurve. Så er at f er ikke kontinuerlig i origo. Så det var det første spørgsmål. Så er tillægsspørgsmål her, som siger, at som spørger, er f der deriverer fra i origo. Så der kunne man i princippet tage fat på definitionen på, at en funktion er deriverbar, men det behøver vi egentlig ikke, fordi at vi har et teorem, siger, at en deriverbar hvad står det her? Deriverbar deriverbar funktion også er kontinuerlig. Og da vi ved, at funktionen ikke er kontinuerlig, derfor kan f ikke være deriverbar. Så vi behøver ikke at regne mere og argumentere mere. Det følger, fordi funktionen ikke er kontinuerlig. Jeg fik ikke tid til at tørre tavlen af, så det ser sådan lidt kunstnerisk ud, synes jeg. Okay, nu er der 2 opgaver, som mangler. Opgave 8. Der spørger vi om afgør om funktionen f af x lig roden til x er uniformt kontinuerlig på hele intervallet fra 0 til uendeligt. Hvordan skal vi gøre det? Det kan man enten tage fat på definitionen, eller man kan bruge nogle af de resultater, vi har om kontinuerlige funktioner. Lad os gøre det sidste. Først så kan vi se på den deriverede. Bemærk, at
et mærke af x er lig en halv delt på rodet x, når x er større end 0. Kvadratroden er deriverbar, når x er positiv, og differentialprocenten ser slik ud. Og hvad giver det os? Ja, vi ved, at der som f-mærke er begrænset, så kan vi konkludere, at funktionen er uniformt kontinuerlig. Nu er funktionen f-mærket jo ikke begrænset på hele aksen til 0, men vi har, at vi ser, at f-mærket af x, altså denne bryg her, den er begrænset, den er mindre end lig 2, mindre end lig en halv, når x er større lig 1. Og et teorem siger, at der som f-mærket er begrænset, er f uniformt kontinuerlig. Det er et af de resultater fra det notat om uniform kontinuitet, vi har gået igennem. Så derfor er f altså uniformt kontinuerlig på aksen fra 1 til uendelig. Men det her argument fra med et mærke, det dyr altså ikke, vi kan ikke bruge det på hele interval fra 0. Men der kan vi bruge et andet argument på det første stykke. Så vi kan sige, at da f er kontinuerlig, på intervallet fra 0 til 1, og en var kontinuerlig funktion. Den må fortsætte herover på lukket på et lukket begrænset interval er uniformt kontinuerlig. Uniformt kontinuerlig. Det var et andet af disse resultater fra det notat. Der ser vi, at f også er uniformt kontinuerlig på intervallet fra 0 til 1. Jeg prøver at skrive så tilpas mytisk, at det ville være en passende besvarelse til eksamen. Men naturligvis kan det formuleres på andre måder. Men sådan noget i den stil her vil være en OK besvarelse. Ser vi, at f også er uniformt kontinuerligt på
det første del af intervallet, og der har vi et tredje resultat nu, der siger, at et resultat fra pensum siger nu, at F er uniformt kontinuerlig på unionen. Og unionen af disse to intervaller, det er altså intervallet fra 0 til uendeligt. Sidste opgave. Ja. Ja. Et resultat for pind, det er også fra det notat, som vi har fået op. Så det er ikke vigtigt, om det er tysker, hvad disse resultaterne hedder, teorem eller sats, og det er ikke vigtigt, at det er siger, om det står i notatet, eller om det står i lagerbogen. Det, som er vigtigt, er, at vi bruger de rigtige resultater, og der henviser til, at det er noget, vi ved fra pensum eller fra notatet. Okay, opgave 9. Hvad mangler vi nu i pensum? Vi har været igennem det meste, men vi mangler lidt om integraler. Lad f være en begrænset reel funktion på intervallet fra 0 til 1, som er kontinuerlig på det åbne intervallet fra 0 til 1. Vi skal da vise, at f er Riemann integrerbar på hele intervallet fra 0 til 1. Hvis vi nu har det vidst, at funktionen var kontinuerlig på hele intervallet fra 0 til 1, så kunne vi bare referere til et teorem, som siger, at en kontinuerlig funktion på et lukket begrænset interval faktisk er Riemann integrerbar. Men sagen her er, at vi ved ikke, om f er kontinuerlig i 0 og 1. Det kunne være, at der skete noget mystisk start, og det må vi altså tage hensyn til, når vi løser opgaven. Så det er en opgave, hvor jeg tror, det er vanskeligt at komme uden om epsilon. Så lad os sige, at vi har givet en epsilon positiv. Der må vi finde en partition P af intervallet, slik at, når vi ser på den øvre Riemann-sum for den partition minus den nedre Riemann-sum, der får vi, at differencen bliver mindre end epsilon. Det ved vi fra pensum, at det er et kriterium for at sige, at f er Riemann integrerbar.
Og det er ok at formulere det skidt. Så hvordan finder vi en slik P? Så lad mig skrive op lidt notation her, og så bliver det forklaret mere efter hvert. Så lad mig først vælge A. Lad A være et reelt tal, slik at A er større end 0 og mindre end en halv. Og lad p-mærket være en partition af intervallet fra A til 1 minus A. Og vi skal specificere A og p-mærket senere. Så denne løsning, som ligger, den er så lidt gennemarbejdet. Jeg har sættet derhjemme og først gjort notat, og så præsenterer jeg løsningen så vi kan, hvis vi diskuterer, hvordan jeg kom frem til det. Men der som jeg gør det, så situationen er nu, at vi har vores interval fra 0 til 1, og vi har A, og vi har 1 minus A, og så begynder jeg med at vælge en partition her af det mindre intervallet, og nu definerer jeg P. Det skal være, nu skal det være partitionen af intervallet fra 0 til 1 i et ved hele punkterne 0, punktene i p-mærket og 1. Så delepunkterne i p-mærket er dem, som er mellem A og 1 minus A, og så når jeg tager 0 og 1 med, så får jeg så en partition af hele intervallet. Så ideen vil være, at hvis jeg vælger denne p-mærket-partitionen passe fint, og vælger A til at være passe nærmere på 0, der får jeg noget, som virker. Vi skal huske, at funktionen er begrænset, så lad K positivt være en konstant, slik at absolutværdien til f af x er mindre end k for alle x-intervaller fra 0 til 1. Og det ved vi, at vi skal finde en slik konstant, fordi at f er begrænset. Okay, nu tror jeg, jeg har sat alt det op, som jeg skal bruge. Nu kan vi se, hvad er nu forskellen her mellem den øvre Riemann-sum og den midtre Riemann-sum for partitionen. Ja, jeg siger, den bliver kanskje, nej, lad mig gøre det i 2 stik, jeg tror det er klarere. Lad os først bare se på den øvre Riemann-sum, og så separat den nedre Riemann-sum. Jeg siger, at den øvre Riemann-sum, den vil være mindre lig den første intervalbredden
som er lig A, gange supremum på det stykke, men supremum vil være mindre lig K. Så den bliver mindre lig K gange A, plus der den øvre Riemann-sum af F på det midterste stykke her, mellem A og 1 minus A, og så plus den sidste intervalbredden, som giver os igen et K gange A. Og tilsvarende så, når vi ser på den nedre Riemann-sum, så vil den være større end eller lig. Ja, vi ved, på det første stykke her er alle funktionsværdierne større lig minus K, så jeg ved, det vil være større lig minus K gange A. Og så på det midterste stykke har vi den nedre Riemann-sum fra F med henblik på bemærket relation, partition, og så minus K gange med A. Så når jeg tager differencen her, den øvre Riemann-sum minus den nedre Riemann-sum, så bliver forskellen, den bliver mindre end eller lig K gange A, og så den øvre Riemann-sum på det midterste stykke. Og så skal vi tage minus det her, det bliver minus K gange A, plus den nedre Riemann-sum, bemærket, minus K gange A. Så alt i alt, det vi har, der får vi 1 gange K, 1 gange KA, 2, 3 og 4. Der skulle stå en plus her måske. Så vi får 4K ganget med A, plus denne størrelsen her. Så hvor idé den er, at vi vil bruge, at F er kontinuerlig på det lidt mindre interval, der begynder i A og slutter i 1 minus A. Så det vil sige, at vi kan kontrollere, hvor stor denne forskel bliver. Og den første størrelse, den kan vi kontrollere ved at lade A være passelig. På den måde kan vi kontrollere begge lidt og få det summen til at blive mindre end epsilon. Det er ideen i opgaven. Så hvordan skal vi kontrollere det første, det der hvor vi har A'en? Lad os nu sige, at vi vil have begge lidt til at blive mindre end epsilon halve. Så har vi altså nu lyst til at vælge vælge A. Slik at vi har 4K A mindre epsilon halve. Det vil sige, at vi vælger A mindre end epsilon delt på 2 gange 4 gange med K. Det kan vi jo gøre. Her har vi et positivt tal, så vi kan selvfølgelig vælge os en A, som ligger der indimellem. Hvis vi gør det, så bliver den første biten her, den bliver mindre end epsilon halve.
Nu ved vi også, at f er kontinuerlig på intervallet fra a til 1 minus a, og derfor integrerbar på dette intervallet. Så vi ved, at f er integrerbar på det mindre intervallet, så vi kan få vælge bemærket-partitionen, slik at denne her difference bliver vilkårlig ligen. Så vi vælger nu bemærket, slik